må du gerne sige noget, John. Fuck dig. Mange tak skal jeg. Og jeg skal lige starte med at sige, at det er jo utroligt fedt lige hernede til det her arrangement. Altså sådan det laver. Vi er 6, nogle gange 7 mandlige modeller, så bare hold øje med os. Vi starter ud med Marianne Malfea Kyles udødelige. Politiet kommer om Starkland-massakren. Starkland ligger lige der. Fra 1980 så var vi jo så ude i Langebakken med Tilst, Dream Police, Anne Christ og Johnny. Og jeg ved, hvor det er. Så der er jo et pærepunkt involveret i det. Vi vender tilbage til pærepunkt. Men nu vil jeg gerne, det vil vi alle sammen, introducere Mike, som plejer at sige Jolly til sin kone. Mike for Fanø. Kom ud og giv den gas. Ja. Det er fordi vi ikke har noget mod bjerget. Spiller fremover kun på højere læresteder. Det kan man godt vente sig til. Jeg skal huske at anbefale toiletpapirmaskinen, som deler et papir ad gangen. Meget fascinerende. Vi skal spille et musiknummer. Destruktionskrigen er War of Destruction. Et nummer, gammelt nummer, fra dengang der var rigtig racister til. War of Destruction. Næste rytmiske indslag er af et ensemble ved navn Rotter. De er meget aktuelle rotter. Høj bestand af rotter. Vi har en mikrofon, der ikke rigtig virker derovre. Og måske får vi gjort noget ved det. Jeg har spillet det her nummer for min numerolog og kusk. Og jeg har kontaktet den nyeste ekspert, fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad det handler om. Men det er noget med et sønderjysk kaffebord. Så må vi se, hvad vi kan få ud af det. Rotter. Super Østerborg. Sometimes it begins.
at introducere Grand Old Man, Skandinaviens Mr. T, Mr. Sten T. Hommelsen, som engang lavede et rytmisk musikorkester, der hedder Zero Point. Og det er sådan, Zero Point, det betyder 0 punkt. Og 0 punkt, det er faktisk mandens G-punkt. Så Zero Point, de spillede sådan noget erotisk punk. Så det vil blive spillet ud over. Nu vil vi gerne give os ud i erotisk punkt fra 83, tror jeg det må være. Og det her er for øvrigt, vi har en kammerat, der hedder Amir, som har fødselsdag i aften. Han er her desværre ikke. Han kommer fra Herning, men har sendt os alle sammen en hilsen. Han sendte en gider I, kan man få en på wishlisten? Ja, det kan man godt. Så sagde han, gider I at spille Working Class Zero til mig? Og så sagde jeg, ja, det skal vi i orden. Så kan vi alle sammen sige 1, 2, 3, tillykke Amir. 1, 2, 3, tillykke Amir! Lad os køre.
fra Silverpoint TV 83. Henrik har været med til at lave den, Henrik som er her et eller andet sted. Vi manglede dig på keyboard, fordi du er faktisk på keyboard på det sidste nummer, Henrik. Det er jo... Der var ingen, der kan høre det keyboard på den. Han står lige der, Henrik. Jamen, for fanden da. Tak. Jamen, jeg må indrømme, du kan heller ikke høre keyboardet på indspilningen, så er det ikke rigtigt, Henrik? Men det er der. Vi skal til stemmeurnerne. Vi skal ned og polere den skaldede isse. Og vi skal ned og se dybt op i en nørdefisse. Ja. Så lad jeg forankre dybt i det politiske manifest. Så nu bliver det politisk. Er der nogen, som har et bud på, hvad der skal synges i det omkvæd, så udlover vi 10 tivletter til friheden. Ja, skriv det ned. Vi fortsætter i det politiske. Med store forbrud og smid ud vanvittigt. Og jeg ved ikke hvad. Køb en ny vaskemaskine. Køb nu den vaskemaskine nede i Skovsen. Og nogen er noget. Den er der ikke mere.
Men det er noget med Jan og Kates Van Holms og de andre røger. Og de har begået en rigtig, rigtig dejlig sang i storforbrug og identitet. Og Johnny nægter simpelthen at give den som P.S. Svanholm, skal det lige siges. Det kan være, hvis folk de, så kan det være, han kan klappes op til det. Jeg ved ikke. Ej, det er nok ikke. Kom så. Now reintroducing Mr. C. Jeg ved ikke, om det er den kvikke lytter lagde måske mærke til, at vi spillede til nummeret 2 gange på 1 gang, fordi vi synes sgu, det var for kort, så... Nå ja, Sønderjysk kaffebord. Nej, Cola Freeze. Sønderjysk har du ikke opdaget, kaffebord er ikke spillet i 3 gange. Nej, jeg siger det igen næsten 2 år efter, vi spillede i Gamle By. Mike, jeg er fandme gale og glad for, at det ikke var mig, der skulle cover den der. Det er Jolly Power. Kan det lade sig gøre på en øl? Right, vi ryger tilbage til Tils, men hold nu kæft for helvede. Vi er så røget over til Skolevej fra betonkælder i Langgaardparken til Langgaard Gymnasium. Og Klaus Schartz. Og den her guitarist ude fra Sabro, der kan skrive de her små ørehænger. Og vi har en lille ørehænger. Og den sætter os alle på skinner, hvis vi ikke allerede er. Værsgo, Thomas.
Agatha Davida-agtig og den slags. Nå. Se, i aften står vi i en lidt skæg situation. Vi har jo rent faktisk et... roligt nu. Vi har jo rent faktisk en mand mere med i bandet, Jonas Freja Sørensen fra Governøjet, så smertegrænsens toller. Og han skulle jo spille med sidste band i København i aften. Så han har for længst meldt fra til det her. Og derfor, luk nu røven for helvede. Og så mailer Jonas mig i dag. Så mailer han mig i dag, og så skriver han, for øvrigt vores koncert i København er flyttet til i morgen. Så jeg kunne egentlig godt have været med i aften. Men pyt nu med det. Vi skal lige have fat på, hvem der står heroppe. Så vi starter om bagved. Søren Lærkegaard, han ligger den gode bas. Ja. Så har vi vores alderspræsident. Nej, det er ikke mig. Han blev 60 år på dage siden. Max Power på guitar. Sten Thomsen, som alle herinde kender mere eller mindre. Det gode menneske på guitar. Humordyr ser meget godt ud. Og så har vi en mand, som holder med Lech Poznan nede i Polen. Han kommer op fra Voldum. Thomas på trommen. Og vi kan være inderligt glade for, at Randers og AGF de spillede 1-1, ja. Fordi ellers havde der været total krig her. Og så har vi shows rigtige stjerner. Vi har Mike her på vokal. Og han har øvet sig rigtig meget til aftens svære tidspunkt. Det er fordi vi gider ikke. Vi gider ikke. Det der er rigtig svært. Det er. Altså, jeg synes da måske lidt, at vi lige skylder måske at sige, at den anden forsanger, der står her, ham kender I vel også godt, men og det er jo trods alt er en del af bandet. John Østergaard Fransen, også kaldet Johnny Concrete, the man himself, the legend! Kuglestøderen og kugle. Er den politisk, den her? Ja, det er svært, ikke også? Nej, jeg synes jo, du er arrangementens Lennart Bernstein. Så er vi ikke Lennart Cohen. Det, som står i manuskriptet nu, som er så svært, det er, vi skal synge et nummer om at gå på arbejde. Og det er svært nok i sig selv, men det er rigtig svært, det er, jeg kan aldrig huske, om det er TV eller om det er Cola Freaks, som har skrevet det. Og det nummer, det har jo sunget, så det er dobbelt. En milliard gange. Så det er svært. Så vi fucker den garanteret. Vi er ude i lægeuret, og vi er på arbejde.
længe før der er sleepover i New Zealand. Så ja, jeg ved sgu ikke. Jeg tror ikke, vi skal derind, men det kan godt ske. Who knows? Nu kommer den sidste. Og vi er tilbage på pærepunkt. Og der kan sådan smade. Der kan sådan set gøres, hvor man Og som alle ved her, Petra har jo også været en del af deres fortid. Ekstra nummer af satan. Vi er jo ikke gået i scenen endnu. Ja, så pyt. Men det er fandme også det sidste. Klokken er mange, og vi skal sove.
der er vi jo derhenne, hvor at Mike har begået et utroligt politisk sammen, som han nu introducerer for jer. Og det er altså den sidste. Ikonisk oceansk honning. Ja, det er jo det der med at ikke at rigtig orkester, men så alligevel skrive fattelig gode numre. Ikke at have noget tilhørsforhold til inderkredsen eller yderkredsen, men ingen gang kunne finde ud af at tage stoffer ordentligt. Men dog skrive en lille digt om at prøve. Og man kan kun prøve.
For helvede. Det er på deres Søren, du gav gas. Thomas Goldsyg, din skide polak op for Det er Randers. med palmemordet. 2 guitar. Og dig får vi fat på for det der mor op i Finderup-bladet. Tjus! Tak fordi I kom. Det var sammen cool. Vi håber, I er blevet lidt klogere på forskellige ting.